Hvis jeg skulle give tre gode grunde til at handle med Kryger, så er det, at vi er i stand til at levere den vandkvalitet, industrien ønsker. Helt fra procesvand, genbrugsvand, drikkevand og behandling af spildevand. Det kan vi også, fordi vi er en del af en større koncern, der har et hav af forskellige teknologier til behandling og rensning af vand til industrien. For det andet er der ikke meget, der tyder på, at prisen på vand og afgiften på udledning af spildevand bliver billigere fremover. Tværtimod. Med den viden, vi har i Kryger, kan vi gå ind og kigge på virksomhedens vandstrømme og finde ud af, hvor der kan opnås besparelser. Ja, for det tredje, så skal Kryger ud og hjælpe industrien med deres spildevand. Industrien i dag koncentrerer sig om særbidrag. Det er det, de skal kigge på, det er der, deres regning ligger. Det kan vi arbejde på. Vi kan hjælpe dem med at separere spildevand, forrense det, fjerne nogle forurenende stoffer, som koster penge, tungmetaller og andet. Det kan Kryger gøre noget ved, og det er det, Kryger skal ud og hjælpe til med. Vi har masser af eksperter her i Danmark eller i vores moderorganisation til at løse de der problemer.